Jeg hedder Morten Christensen, jeg er PGA-træner i Aarhus. Jeg vil her vise, hvordan du med den rigtige opstilling og det rigtige sving kan få et bedre boldtræf og få meget mere stabilitet på dit spil. Stil op med en smallere stance normalt. Placer bolden på sine fødder. Hænderne lige over bolden. Tættere på bolden. Så holder vi center. Slap af i håndledene og får håndledene til at arbejde foran dig, så du får energien ud i kølerhovedet. Gør vi det, så får du fart, får et bedre boldtræf og får et mere præcis slag. Den klassiske fejl, som jeg ser rigtig mange, det er, at de skubber bolden lidt tilbage i stansen, har hænderne foran bolden, låser håndledene, prøver at styre og flytte bolden afsted på den måde her. Men det er ikke bolden, der flyttes, det er græsset, der flyttes. Er vi heldige, så rammer vi måske bolden. Vi risikerer godt bolden til højre. Vi shanker bolden ind på hælen, fordi hænderne kommer for meget foran bolden. Problemet er, at vi rammer med den forreste kant på hjernen, og hjernen drager ned. I stedet for, stil jer op, hold hænderne ud for center, det vil sige over bolden, slap af i håndledene, release køllen, og lad køllen arbejde, så rammer vi bedre på solen, opnår et bedre boldtræf, mere spænd og bedre golfslag. God fornøjelse.